Hej og velkommen til demonstrationen af vores PC-baserede EKG-system SE1010. Du finder det i vores webshop under punktet Diagnostik og EKG, og det har varenummeret 382010. Vi har EKG-systemet installeret på computeren, og vi hopper over til det her. Her ser man forsiden af EKG-systemet med de 5 betjeningsknapper øverst. Yderst til højre har vi et punkt, der viser, hvor elektroderne skal placeres, hvis man ikke husker det. System settings er primært til brug ved opsætning af systemet. Data manager er databasen, hvor vi ser de patienter, vi tidligere har optaget EKG'er på, og kan for eksempel her, hvor vi går ind på en patient her, se de EKG'er, der tidligere er optaget, og for eksempel vælge 2 ud og sammenligne dem, eller blot åbne et EKG op fra tidligere og kigge på det. Gå ud tilbage igen. Knap nummer 2 er til akut EKG, det vil sige et EKG optaget uden at vi skal indtaste patientdata først. Og herhen ny patient, hvor vi først skal indtaste et løbenummer, typisk CPR-nummeret. Systemet genererer et automatisk nummer ud fra dags dato. Og her kan vi så føre ind andre oplysninger om patienten. Når vi har gjort det, hopper vi over til optagesiden, hvor vi her ser, at systemet indhenter signaler fra patienten. Vi kan nu tjekke, om der er et godt signal på alle afledninger, før vi går til optagelsen, som vi starter her. Systemet optager nu og er sat til at optage i 10 sekunder. Når de 10 sekunder er gået, hopper systemet automatisk videre til resultatsiden, som vi har her. Der ser vi et overblik over de forskellige afledninger. Vi kan heroppe vælge, hvordan afledningerne skal præsenteres. Vi har så her valgt 3x4 afledninger plus nederst en længere rytmeafledning. Vi har her et fortolkningsfelt, der viser systemets fortolkning automatisk. Heroppe har vi forskellige intervaller udmålet. Det er også muligt selv at måle på EKG'et ved at bruge linealen her. Vi får så en afstand, også omregnet til en frekvens. Selve EKG'et bliver gemt som en datafil plus et valgfri yderligere format, enten PDF, JPEG eller Word. Vi har valgt PDF her. Hvis man trykker på Preview, kan man se, hvordan udprintet vil se ud. Det kan for eksempel sendes som en mail eller gemmes i journalsystemet. Det var en kort gennemgang af vores PC EKG-system. Hvis I har spørgsmål til det, er I meget velkommen til at kontakte os. Tak.